Vi skal flytte. Måske kan du flytte med? Kunne du ikke tænke dig det? Så er du heller ikke alene. Har du ikke lyst? Den der terrassedør, ikke dukker den om vinteren? Nej, det ved jeg ikke. Det skal jeg naturligvis undersøge. Okay. Men skal jeg ikke hellere prøve på at finde noget andet til dem? Altså, de stod og skulle til at flytte, var det ikke sådan? Ja, deres hus skulle rives ned, ikke? Ja, for der er jo det problem, at der kun er ét soveværelse. Det er jo 135 kvadratmeter, ikke? Jamen, børn bliver større, så skal de have deres eget værelse, og det er der jo ligesom ikke rigtigt her. Hvad med de her? Følger de med? Ja, det gør de. Så kan vi sidde herude og arbejde om aftenen? Hvad med stikkontakter? Hvad findes der stikkontakter? Det ved jeg ikke, men det skal jeg da undersøge. Altså, jeg er vild med den. Altså, man kan sige, det er sådan en slags egoistlejlighed på en måde, selvom den er stor. Er det fordi, du har en anden køber på hånden? Er det du prøver at sige? Nej. Jeg prøver bare på at rådgive dem bedst muligt. Lisa? Jeg skal ringe, så nu skal I simpelthen være stille. Jeg siger kun, hvis jeg får lov til at sidde foran. Om bag i. Ud med dig, altså. Pas på foden, skat. Det er farligt for børn at sidde på forsædet. Der sidder en airbag, ikke? Og hvis jeg bliver nødt til at bremse, ikke? Så kan du blive kvalt, fordi den eksploderer. Og så dør du. Det vil jo ikke være godt, vel? Jeg har det valgt dig. Er du sød lige at give mig Det er sådan en kæmpe stor ballon, skat, der eksploderer. Okay? Vi har været ude og se på en lejlighed. Oppe i et hus. Højt oppe i et hus. Bare fordi det er en stor udsigt, siger de. Jeg ved, der er masser af små lejligheder i sådan et stort hus. Så kan jeg komme ned og besøge dig. Måske får du også et arbejde. Far, han arbejder med sko. Du kan også finde dig et arbejde. Rigtige mennesker, de har et arbejde. Du er henne til? Jeg har ikke tid, det kan du da se. Nå, har du ikke tid? Når nu I får tid, så kan du godt lige komme ind til gæsterne, ikke? Lisa, de der lys, det vil jeg altså ikke have. Det er for farligt. Få dem lige pustet ud også. Ja. Skål for byfornyelsesselskabet. Det er med på tide, at de river det her gamle lort ned. Er det sidste gang, vi er her? Ja, Molly, det er det. Det er nok også på tide, I to flytter. Nej. Kan du huske dengang, du malede væggene? Og var det Tokyo? Hun var meget, meget ung dengang og arbejdede ikke. Ej, stop. Hvad fanden er Tokyo-rød? Den er rød. Tokyo Rød! Der findes store mænd. Der findes også små mænd. Her er der en med skæg. De er søde. Her er der en. Han har købt en ny bil. Blå. Det hedder blå. Når der er mange huse, ligesom her eller her. Når der er så mange huse, så bor der mennesker inde i. Og endnu længere væk, der er vandet. Skål! Tokyo-rød! Skål, skæg. Jeg skulle da nødt til at besætte lortet, man. Prøv lige at se. Det gider du ikke. Ej, Ulrik! Ej, nu kommer den på! Rødkål. Hvor har du det? Hvor har du været af? Skal vi ikke lænke os til, mand? Hej, skat. Hej, små. Jeg vil gerne have det ser, det er den store bror også. Selvfølgelig. Vi er bare ved at sige farvel til lejligheden. Lisa, lov mig, at du aldrig gør sådan noget her. Specielt ikke, når du er hjemme hos din legekammerat. Storebror, hvad mener du med det, Lisa? Jeg har en stor bror. Nej, Lisa. Jo, hun har. Eller, nej, der er hun ikke. Ej, nu forstår moster altså ingenting.
Han bor inde i væggen bag tapetet. Det er klart. Det er sådan, at Walter og mig, vi fik en abort for 10 år siden. Og så har Lisa fundet på, at det er hendes storebror. Og han bor inde i væggen. Så noget finder man ikke på. Selvfølgelig gør du ikke det. Nej, skat, Det er også lidt sandt, det ikke, skat? Ej, jeg vidste ikke, at jeg havde fået en abort. Nej, men det har vi altså, og du behøver ikke se så chokeret ud. Vi kunne slet ikke overskue, der var slet ingen tvivl dengang. Jamen, hvorfor havde du ikke fortalt det? Nej, ikke engang til mig. Det kunne da have hjulpet dig. Jeg var ikke ked af det. Var jeg, Walter? Var jeg ked af det? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Jamen, altså, vi havde slet ikke tid dengang. Du er sgu da med i mindre tid nu. Nu finder man jo ligesom ud af, at man kan ikke planlægge at få et barn. Så det passer sgu lige dårligt, uanset hvordan man vender og drejer det. Og jeg er ikke sikker på, at hvis vi skulle vælge i dag, så... Det ved jeg ikke. Det er ikke sikkert. Måske sidder du og siger, at de fortryder. Nej, det kan man selvfølgelig heller ikke svare på. Selvfølgelig kan man da svare på det. Kan man måske ikke. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så må jeg nok sige det. Hvis man var helt ærlig. Hvis vi skulle vælge i dag, så... Ja, så havde vi nok aldrig fået Lisa. Nå, nu skal vi have noget pryl. Okay, kæft med de der pryl. Det tror jeg ikke, jeg kan.